start med at lave en udførlig plantegning over din have. Vælg en placering i haven, hvor der er højst 10 meter fra ladestationen til nærmeste stikdåse. Vær opmærksom på at placere ladestationen, så stikkene vender ud mod plænekanten. Vælg en placering på et jævnt underlag, så plæneklipperen kan køre på plads i ladestationen uden problemer. En skyggefuld placering er at foretrække. Stil ladestationen op, uden at fastgøre den med skruerne. Forbind strømforsyningen og ladestationen ved hjælp af strømkablet, og sæt derefter strømforsyningen i stikkontakten. Tænd for robotplæneklipperen på hovedafbryderen, og skub den på plads i ladestationen for at lade op.